Okay, spiller I nu? Ja. Okay, hvem spiller I imod? Hysi. Okay, hvad hedder jeres hold? DFZ. Okay, den skal vi lige have igen til kameraet. Det skal siges klart og tydeligt. DFZ. Du skal sige, mit navn er X, og jeg er medlem af hold. Nej. Jo, kom så. Nej, det skal jeg Kom så. Det skal jeg ikke. Kom så. Nej, det kan jeg ikke. Kom så. Det kan jeg ikke. Skuffende performance. Kan du åbne for ham det der? Er det hovedindgang, vi taler om? Du er også en af bagmændene bag lanet her. Hvad har du at sige indtil videre om lanet og dets deltagere? Ja, Thomas er ensom, og vi hygger os egentlig meget godt. Okay, det er jo perfekt. Thomas, du er lige blevet beskrevet som ensom. Hvad har du at sige til dit forsvar? Ikke så meget. Jeg er en meget ensom dreng. Jamen, hørte I det, damer? Der er potentiale her. Det mener du ikke, det der. Hysi, du sidder og spiller LOL. Det er korrekt. Er du dårlig til LOL? Hvad? Er du dårlig til LOL? Jeg er faktisk ret god til LOL. Du er ret god til LOL. Ja. Hvem spiller du mod? Okay, hvad hedder jeres hold? Jeg er ikke knipt dig selv eller sådan noget. Det er et rimelig nederen holdnavn, det må jeg indrømme. Men point for kreativitet, Jo, tak. eller rettere sagt manglende kreativitet.